Og i Kanal 2 her i Morgenflimmer, der snakker vi succes og fiasko. Og vi har haft en herre tidligere på dagen, en mediemand, som var en succes og blev en fiasko, og derefter en succes igen. Vi har haft seere, der skrev ind til os om fiasko og succeser på vers, og vi har det hele taget behandlet emnet på kryds og tværs. Og vil du betragte dig selv som en succes? Altså jeg vil sige, at det går, sådan som det går lige i øjeblikket, så vil jeg sige, at det vi laver, det er en succes. Og det I laver, det er et blad, som jeg tror lige vi kan få et billede af heroppe, der hedder Puls. Og det er et magasinblad, der udkommer en gang om måneden? Det kommer hver anden måned. Hver anden måned? Ja. Og hvad er det, der er filosofien? For der er jo så mange blade, der kommer, og der er jo ikke alle, der går lige godt. Nej. Hvad er filosofien bag det blad her? Altså filosofien bag Puls Magasin, det er, altså vi har faktisk lavet Danmarks første gratis magasin. Produktionen starter, men processen er lang, og på Frederiksberg tager man så kun af originaleksemplaret, der senere kommer til at danne grundlag for masseproduktionen af de plader, vi kan købe ude i forretningerne. Hvor mange pladeskærer findes der her i landet? Der er kun mig, der har det her. Der findes ikke andre. Og jeg tror ikke, der er andre, der har uddannelsen til at kunne gøre det. Men det skyldes altså også, at jeg har været med helt fra 1954. Hej og velkommen til OTV. Vi skal i dag se på nogle forskellige. Ja, OTV. Hvad er OTV? OTV, det er kultur, og det er kultur for dig. Så er jeg rykket herover ved zigzagbordet. Jeg er bare gæsteoptræder her i dagens anledning. Og det er fordi vi har Antonie Lauritsen i studiet. Godmorgen. Godmorgen. Antonie, du er designer, og du er ikke en helt almindelig designer. Og nu har du udgivet den her bog. I her ind og fejrer den sidste skoledag. Hvordan er det at være færdig med skolen? Det er lækkert. Utrolig lækkert. Hvad skal I nu her bagefter? Efter eksamen? Jeg har fået arbejde op på Herlev Kommune. Du skal ikke læse videre? Nej. Jeg skal til Afrika. Du skal ikke læse videre? Hvad skulle jeg læse for? Jeg skal til Frankrig. Du vil ikke læse videre? Nej, ikke lige nu. Jeg skal op i græsk, latin og historie og dansk. Det er rimelig hårde fag. Det er det store fag. Så er det blevet tid til at sige godmorgen til morgens sidste quizdeltager. Godmorgen. Ja, godmorgen Michael. Godmorgen. Hvem er du? Jeg hedder Oda. Hej Oda. Og vi har talt sammen før. Har vi det? Og ved du hvad? Det er lige præcis 2 måneder siden i dag. Er det rigtigt? Den 6. i 3. var jeg igennem. Hvor er du heldig. Og jeg talte med både dig og Camilla. Nå ja. Kan du ikke huske? Jo, men den er da helt i orden. Det kan jeg huske, det var det der med Oda, der kører Skoda. Nej, det passer ikke. Det bliver spændende. Men allerførst, film. Vi skal lave noget film. Vi kalder det Filmmagasinet, hvor vi skal kigge på moderne film. Hvad foregår der i filmindustrien? I øvrigt medvirker Michael Falk, Leif Sylvester, Tommy Øst her i denne her film. Og den skal nu på klippebordet og har først premiere i februar måned, så der er sandelig noget at glæde sig til. Ikke også, Susanne? Det er der. Vi har haft noget lignende en telefonstorm her. Det må man sige. Efter morgentusen. Fordi vi ikke har måske gjort klart, at reglerne er sådan, vi kun trækker én ud hver morgen. Og hvis der er optaget, eller hvis ikke folk svarer rigtigt eller noget, så ringer vi ikke til andre. Nu over til det lidt mere alvorlige. Spørg om Erotik, vores nye telefonserviceprogram, hvor du kan ringe ind til os direkte her nu og få svar på dine brutale spørgsmål omkring fisse. Erotik, nu holder jeg op. Og vi håber at få en lytter igennem her med det samme. Det bliver sjovt at se, hvad der sker. Ja. Quit, hallo. Hallo. Ja. Og hvem snakker vi med? Snakker med Poul Carstensen. Ja. Ja. Dag. Dag, jeg har et problem. Det hedder, at mine fødder lugter. Dine fødder lugter, ja. Jeg går ud fra, at du holder din hygiejne i orden. Hvad for noget? Hvorfor har du personligt valgt at gå ind i AIDS-sagen frem for så mange andre sager? Jeg er blevet
bedt om at reklamere for næsten hvad som helst, vil jeg sige. Jeg har altid sagt nej. Hygge hvad? Altså, rengør eller vasker dine fødder og tæer. Jeg har været vasket mine fødder en gang, men det hjalp overhovedet ikke. Men jeg kom lige hjem fra Amerika og havde været i Amerika i 2 måneder og havde set fjernsyn meget og havde hørt meget om AIDS-problematikken og var meget rystet over, hvordan det spredte sig og hvordan man ligesom stod magtesløs over for det. Så da jeg kom hjem og blev ringet op, og man spurgte mig, om jeg ville være præsident for AIDS-fondet. Det hjalp ikke? Og det hjalp lidt, men så var det lidt, så hjalp det ikke mere. Ja, jeg synes, at du skal prøve at gøre lidt mere ud af det der med hygiejne, men tak fordi du ringede i hvert fald. Ja, tak. Klokken er i øvrigt blevet 8, så nu er der kun en time tilbage i morgen, Flemmer. Men, desværre. Men vi er tilbage i morgen klokken 6. Ja, heldigvis. Reklame. Reklame. Nu skal vi reklamere lidt for vores tredje vært i det her studie, og det er selvfølgelig... Bubba! Godmorgen, kan jeg så sige, og godmorgen selvfølgelig også til Anders og Camilla. Og til alle jer, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen lige foran jeres fjernsyn til nummer 1 dag i den første uge. Helt på vej mod en varm, varm sommer, og det tror jeg, det bliver. Det har jeg bare på fornemmelsen. Har I ikke også lidt? Bare lidt. Jeg har lyst til at lave hurtige billeder. Altså i stedet for at bruge 2 måneder på en idé, så kunne man måske arbejde sig frem til nogle meget bedre idéer på en uge, hvis man laver noget hele tiden. Ikke? Og hvis et billede det kikser, så har jeg lært, at man skal ikke begynde at rette op på det, så vi bare starte med det. Og så skal vi en tur ud i byen på jagt efter en ægte fiasko. En dårlig eksamenskarakter. Ja, det var måske, da jeg skulle begynde at lære fransk. Jo, måske, hvis man ikke ser ud som alle andre på gaden. Er det en fiasko? Ikke for mig, men for så mange andre. Mine forældre for eksempel. Første gang, jeg tog en pige på brysterne. Jeg ikke kunne skyde de forbandede mål, som jeg havde sat mig for. Fiasko mit liv. Da jeg dumpede på universitetet første gang, tror jeg. Det må være, at jeg ikke har fået nogen læreplads. Ja, en investering, jeg har lavet. Jeg kan komme i tanke om noget madlavning. Det er det eneste, jeg umiddelbart kan komme i tanke om. Hvad lavede du? Rugbrød, der er hævet over hele gulvet. Ægteskabet. Det er en fiasko. Det må være min kæreste nu. Fra mit liv? Det var da jeg mødte hende. Ja, jeg tror engang, jeg prøvede på dansk ballet. Det var bestemt ikke nogen succes. Det kan man vist roligt sige, var en fiasko. Nej, det var engang, vi skulle... Vi skulle lave sådan en balletparodi i klassen, ikke? Og så var der en, der skulle gribe mig, ikke? Og så, ved jeg ikke, så fik jeg for meget fart på, ikke? Så jeg fik væltet os begge to. Det er svært. Jeg tror, det bliver utrolig svært, fordi Preben Møller har... Fælleskurs har dels stillet nogle ret utrolige forslag. Lars, når man ser den her plakat her, hvad vil I opnå med det her? Vi vil opnå det med den her plakat, som jo meget gerne klart skulle fremgå, nemlig at vi aldrig nogensinde vil opleve en 9. april igen. Man kan diskutere tonen lidt, og vi har faktisk også, før vi satte den her i produktion, gjort os nogle overvejelser. Det var så alt, hvad vi nåede omkring valget i dag. Tak for nu, og på gensyn i morgen. Om lidt er der nyheder, men det bliver først efter denne korte bemærkning. Vi har fået nogle breve. Folk er blevet interesseret. Det var spændende sidste gang, da John gav os en lille forsmag på hans lydimitatoriske evner. Og det har vi egentlig ikke tænkt over før, men det er jo en ting, der har interesseret John her længe. Lang tid.
Vi vil da gerne på opfordring vise nogle ting. Hvad var den første lyd, du lærte at lave, John? Jeg lå i vuggen og hørte dørsmæk, så... Dørsmæk? Ja. De smækkede døren? Ja. Forskellige døre? Ja. Bildøre? Og bildør. Ja. Utroligt. Ja, ellers... Mange helikopter. Helikopter. Så må jeg få... Fascinerende. Dyreverden, ja. Har du selv noget ja. Jungle? Jungle. Lyde. Lyde. Ja. Og sport har jo altid interesseret. Ja, med fodbold. Kan vi få lidt fodboldatmosfære? Ja. Fantastisk. Ellers så er det jo så er det noget eksplosioner. Ja, eksplosioner. Kanon, altså. Kanon, okay. Træfninger, tre gange i den. Ja, man skal jo have stemme. I dag får vi mest tør vejr med mulighed for lidt sol ind imellem. Vinden bliver jævn til frisk omkring og kommer fra omkring vest, og temperaturen vil forhåbentlig nå op på en 15-17 graders varme. Jeg tager i hvert fald lige helt modig og løfter mit rør, lader det svæve hele vejen her på siden af kanten og siger godmorgen. Er der nogen godmorgen. I røret? Jeg skulle lige til at spørge, om der var nogen i røret. Godmorgen. Hvad hedder du? David. Hej David. Det starter med, at man får opgaven at lave musikken til filmen, og så er der lidt an, kommer der lidt an på, hvad slags film det er. Det er klart, hvis det havde været et lystspil, så havde melodien været anderledes, og hvis det havde været en ungdomsfilm, så havde det også været anderledes. Sune Lund Sørensen, som har instrueret filmen, har jeg her ved siden af mig, og starte med at spørge dig om, filmen er klippet i et fantastisk voldsomt tempo. Hvordan kan det være? Ja, det er først og fremmest et temperamentsspørgsmål. Jeg tror, jeg skulle kede mig ihjel ved et klipbord, hvis der ikke sådan var rimelig godt gang i den. Ja, hej og velkommen. Ups. Velkommen til Filmmagasinet, hvor vi i dag skal beskæftige os med vores franske film, som hedder... Toujours med la vie. Ja, toujours med la vie. Og det er den franske filminstruktør, som hedder... Det er Charles Lamel, en af... Ja, absolut. Det vidste jeg godt. Og det er en cinéma noir-film for filminteresserede, meget kompliceret avantgarde-film. Og jeg synes, vi skal starte med den scene her, hvor vi... Ja, lad os tale om den sådan direkte. Hvor vi kommer direkte ind i hovedpersonen, som har fået sine sessionspapirer. Ja, et konflikt. Ja, netop. Ja. Det er godmorgen, så er der rock, eller retter pop på programmet. Siobhan Farhay hedder en pige, vi skal møde om et øjeblik. Faktisk ikke helt ukendt, hun har været den ene tredjedel, den ret vigtige tredjedel af Bananarama. I'd been uneasy in the band for about 2-3 years. So long. Shakespeare Sisters debut-LP hedder Sacred Hearts. Vi står for en stor konkurrence, men vi ved fra andre lande, og vi ved også hjemmefra, at der er mange, der godt kan lide at handle på postorder. Man kan sidde i fred og ro derhjemme, vælge sine varer ud, bestille dem. Man kan bestille dem på tider, hvor andre forretninger har lukket. Og derfor mener vi, at der er gode muligheder der. Når I regner med at kunne vinde ind på postordre, er det så fordi, der har vist sig en stigning i antallet af postordre? Vi har haft en meget stor fremgang i postordre det sidste års tid. Det sidste halvandet års tid, faktisk. Og vi mener, at den fremgangslinje kan vi fortsætte. Endvidere ser vi også, at også byerne, dels områderne omkring de store byer, men også provinsbyerne, ser vi en stigende handel i postordre.
forklaring på, at der er 7 skulpturer? Det er jo en for hver dag. Altså, det er, altså, når man har talt om et frihedsmonument, ikke som en slags. Og så må jo hver dag være en fri dag. På det seneste har store grupper af hætteklædte mennesker flere gange lavet hærværk mod restaurant Hakkedrengen på Christianshavn. Politiet har været til stede, men har ikke grebet ind. For en anden måned siden var der konfrontation mellem politi og aktivister uden for Christiania. Jeg tror, at de fleste har sympati for, at de unge ikke har nogen sted at bo. Men det, der sker her, det virker i hvert fald ingen sympati. Tværtimod, altså her omkring kvarteret, kan vi mærke, at der er en vis utryghed, og folk er bange for at gå om aftenen. Nede på hjørnet af Platanvej og Vesterbrogade ligger det besatte mekanisk musikmuseum, som entreprenør Axel Juel Jørgensen ejer. Hvorfor beder han ikke bare politiet om at sætte besætterne ud? Jo, det kan jeg svare simpelt på ved at sige, at jeg simpelthen er bange for repressalier fra besætterne på vores kontorejendom og på mit hjem. Vi så, hvordan de behandlede Vejlekamp i sin tid, da man havde Ryskade-affæren. Altså hvis spørgsmålet går på, om man kan yde en politibeskyttelse, så vil jeg sige, at det gør vi jo, hvis der er behov for det. De 400 strejkende bryggerichauffører er utilfredse over, at bryggerierne vil skære ned i kørselsafdelingen. På Tuborg vil ledelsen skære 181 ansatte ned til 108. Fra februar 1988 kan bryggeriernes kunder få rabat, hvis butiksindehaverne selv slipper ølkasserne fra fortorvet. Ja, og nu sport. Noget så specielt med, eller sjældent som en EM-finale med dansk deltagelse. Vi skal stille om til en direkte transmission fra hallen i Karlsruhe. Ja, velkommen her til Karl Marx Halle i Karlsruhe, hvor vi er ved at gøre klar til finalen i sportshævning i klassen over 500 kubikcentimeter. Lige med flot stil her. Man ser jo, hvordan det er ufarligt. Er han i ro? Ej, publikum rejser sig op. Første omgang er forbi her. Det sluttede med en Erik Ørum liggende på gulvet i store, store vanskeligheder. Okay, så vi flyver videre. Pynt. Er der mere gutter ej? For når månen bliver bleg, er det tid til at sige goodbye.